Cafax udvalg af kaffe er omfattende og kan tilfredsstille selv den mest kræsne kaffeentusiast. Tag med os på en tur fra bønne til kop. Kaffetræet vokser rigtig godt mellem 500 og 2000 meter over havet. De røde kaffebær indeholder 2 grønne kaffebønner, hver omgivet af en beskyttende hinde. Kaffebønnerne omgives af en bulb, der under modning får en rødlig farve. Rigtig mange steder høster man stadig kaffebærene med håndkraft. Dog er udviklingen af de moderne maskiner i dag så god, at mange af Cafax producenter er gået over til denne metode. Når bærene er høstet, bliver de fragtet ind til fabrikkerne, hvor de forarbejdes videre. Bærene vaskes og renses i bassiner og føres frem til en maskine, der fjerner pulpen omkring bønnerne. Når bønnerne er renset, bliver de lagt ud på store tørreplader, hvor de ligger og varmer sig i solen, indtil de er klar til at få fjernet den hinde, der ligger rundt om bønnen. Hinden fjernes i et tærskeværk. Bønnerne sorteres i størrelser, og den færdige bønne fyldes over i sække. Men lige meget hvordan og hvor godt vi har behandlet kaffen under dyrkning og bearbejdning, så skal kaffen smage godt i den danske kop. Det sikrer vores professionelle kaffesmagere. Og vi er ikke færdige endnu. Hos Cafax er vi nemlig ikke tilfredse, før vi har certifikater på, at bønnerne har den rette størrelse, den rette kvalitet, og at den kommer fra præcis den farm, som vi har indgået vores aftale med. Det er vores måde at sikre, at enhver kop lever op til den kvalitet, du forventer af Cafax. Cafax. Meget mere end god kaffe.